Velkommen til Sunrise News. I dag er vi bag fjendens linje med Otto Jacobsen. Vi vil gå ud i byen og undersøge bandemiljøet. Vi har 2 bandemedlemmer her. Der er til højre. Hvordan blev du en del af banden? Hvordan er blevet en del af banden? Yes. Jamen, min ven her ved siden af dig, han hjælper med at få mig ind i banden. Skulle du gøre noget, eller blev du bare taget ind? Jeg skal selvfølgelig gøre noget for at komme ind i banden, ikke? Ja. Hvad er jeres navn her? Ibo Lillersen. Ivan Bro. Og Ivan Bro. Hvordan ser en typisk dag ud for dig som Jamen, den står på, at jeg står op, ryger en rød prins. Det vil jeg starte min dag med, altid. Ja. Så kan det godt være, at der ryger et par menneskeliv, og så tror jeg ellers bare, at jeg triller rundt sammen med min kammersjul, og slutter dagen af på en rød prins. Yes. Jamen, jeg vågner op, drikker en masse alkohol, og så banker jeg min kone utallige gange. Efter det, så tager jeg min stjålede bil, så finder jeg henter mig. uskyldige mørke kvinder, eller efter jeg har hentet Ibo her, og så raper vi dem utallige gange igennem. Jeg kommer hjem fra min rape-session, så drikker jeg endnu mere alkohol og gambler hele afsprængningen. Så har I nogensinde slået nogen ihjel? Ja, det har jeg. Er nogen tal på, hvor mange I har, eller er det bare sådan, I ved det ikke? Det vil jeg helst holde for mig selv, fordi det er et rigtig højt tal. Har du nogensinde slået nogen ihjel? Jeg kan sige så meget. Stor gang. Hvordan påvirker jeres bandemedlemskab jeres familie, hvis jeg har en familie? Jeg kom til at slå hele min familie ihjel, efter jeg blev lidt sur i Mig toppen. og Iman, vi var på et mordtogt, kan man kalde det det. Ja. Der dræbte vi begge vores familie. Ja. Hvordan er jeres forhold til russerne? Jamen, det er vel fint nok. Jeg har ikke rigtig noget problem med dem, vil jeg selv mene. Jamen, jeg synes, de spiller lidt kæp på nogle gange. Så det er nogle flinke mennesker der. Rigtig søde, stor bande, Så hvad er jeres forhold til russerne? De er vores understøttet, lad os sige det sådan. Vil jeg ikke kommentere her. De er vores understøttet, lad os sige det sådan. Vi Det er vores undersåtter. Der var en god. Tak til alle bander for interviewsene. Nu vil vi ud og prøve at få et med russerne. De kom. Velkommen tilbage til Sunrise News. Vi sidder her med Bex og BV, som står for bolleven. Hvilken rolle spiller russerne i bandemiljøet? Jamen, vi spiller den rolle, at vi sørger for, at vi har et pænt samarbejde i forhold til, at vi sørger for, at folk de kan føle sig sikre. Både de civile, og hvis der er bander, der har nogle spørgsmål, så kan de komme hen til os. Så sørger vi lige for at holde dem i kort snor. Her er mit andet spørgsmål indtil videre. Hvordan føles det, at der er mange folk her i byen, som der faktisk sådan, er ude på at slå jer ihjel? Altså, jeg vil sige, at dem, der har lyst til at slå os ihjel, er jo dem, der ikke kan tåle for modstand, og dem, der ikke kan tåle for sandheden. Så vi vælger bare at forsvare vores familie, og det gør vi udad til, fordi at vi er en stærk gruppe mennesker i Lutsenko-familien. Og vi er ikke bange for at stå fra os, hvis der er. Folk kan bare komme og se det, de vil. Jeg har en ting at sige, det er, at mine mænd de er klar. Mere kan jeg ikke rigtig udtale mig om. Mine mænd de er klar. Ja, vi er kvarteret, vi er mafia-boys, der er sjove. Hvad synes du om, at andre bander her i byen får meget magt? For eksempel, de kommer nærmere på jeres niveau. Der er sgu ikke nogen, der kommer tæt på vores niveau. Altså folk må jo da gerne bevise, at de har nogle gode folk i deres bander og sådan noget. At der er ikke nogen, der bliver lige så stærke som Lutsenko-familien. Så har du nogensinde slået nogen ihjel? Det. Ja, mener du med slået ihjel? Ja, hvis der er nogen, der kommer op og spiller smart. Nu er det sådan, hvis der er nogen, der spiller smart, så plejer jeg at være rimelig hurtigt med fyldskab. Den har jeg lært for det, hvor klask lige i hovedet. Så åbner du panden på ham, så plejer de ikke at spille smart. Så jeg ved ikke lige sådan, at defineret slå nogen ihjel. Jeg tror måske, der har været et uheld her eller der, men det har måske mest været sådan, hvad skal man sige, drunk and drive, driving under the influence. Måske de ramte en køler hjem nummer 3. Måske de kunne være lidt for hurtigt med springscan. Det var så ikke rigtigt. Så jeg kan godt sige dig, kameramand, hvis du får mig til at se dum ud, så Så er et spørgsmål med altså Bex her. Ja. Har du nogensinde tænkt over, hvordan dit liv kunne have været set ud, hvis du havde valgt en anden vej? For eksempel at være politibetjent? Altså, jeg tror ikke, jeg tænker andre udveje end
Lutsenko-familien. Jeg er Lutsenko helt ind til hjertet, og jeg kan ikke se mig andre steder end hos min familie. Jeg har et lille sejlboks ved siden af, så hvis det er det flopper, så skal I gå ind og følge min OnlyFans. Velkommen tilbage til Sunrise News her. Vi sender live på et aktivt skyderi hernede. Jeg har noget at sige til pressen. Okay, han har noget at sige til pressen. Du snakker bare ind i mikrofonen. Kaido on top. Hvad så, gutter? Har vi det godt? Ja. Ja, mit navn er Pablo. Okay. Yep. Vil I gerne vide, hvad der sker her, eller? Ja, vi vil bare have nogle ord på skyderiet her. Ja, det er fordi, vi har nogle klæk efter os, så vi skyder den bare. Okay. Han er en af dem. Det er Ops, der spiller smart. Vi har lige likvideret fjenden, og vi vandt. Står her med Mojo. Hvilke bander har du været medlem af? Hvor jeg var med Amigos. Ja. P121. Ja. Vi er i 21. De er helt OG's. Okay. Også de der motherfuckers. Hvordan synes du, at det er at være med i en bande egentlig? Det var fint nok. Du ved det, der var mange korte fjerde. Hvordan var det egentlig så at gå på bandemedlem til civil? Det var faktisk fantastisk, hvis det er det. Jeg var ikke så meget i byen, jeg var ude at rejse, hvis det er det, og så var der mange mennesker, der var ude at rejse, hvis det er det. Så det var i mansion i Rødovre, hvis det er det. Ja. Foretrækker du så at være civil for at være bandemedlem? Mig vil faktisk gerne være gangster, hvis det er det, bandemedlem. Hvis det er det. Det kan også være, at det måske er lidt mere